Velkommen til Den Musiske Skoles V-log. Det er juni-versionen. Jeg har med mig min kære kollega Robert Bang, som lige om lidt vil fortælle lidt om sommerfestivalen, som jo er lige om hjørnet. Men juni måned her, det er jo slutspurten inden sommerferien, og vi har mange ting på programmet, blandt andet en sommerfestival. Og hvad går den egentlig ud på? Jamen, den går egentlig ud på, at i stedet for at holde musikskolens sådan store årlige sommerkoncert, så har vi valgt at slå det sammen med det, der hedder Frivillig Fredag, som er en festival, hvor alle foreninger i Greve har mulighed for at tilmelde sig. Og så har vi koblet erhvervslivet på i form af forskellige restauranter og øl- og vinsalg og sådan nogle forskellige ting. Ja. Så, og det er her den 10. juni, jo, hvor, som er nede på i Greve Borgerhus. Ja. Hvor der er to scener, hvor der er musik fra kl. 10 til 18 på begge scener nærmest samtidig. Og der er en masse rundt omkring i haven, hvor der kommer centerslagter og Greve og og Jenners kommer med en lækker fiskebuffet. Og der er også sådan noget kylling ind, tror jeg. Ja. Og så er der Hoppeborg og forskellige idrætsaktiviteter, noget fodbold, dart og legebaner, skumbaner kommer der, og der kommer en masse foreninger, der optræder. Og det er jo åbent for alle, og det er simpelthen... Der er mødepligt. Ja, det er som for alle greveborgere, og selvfølgelig for alle Den Musiske Skoles venner og forældre og sådan noget, Så er det jo også sådan, som jeg lige også insinuerede, vi er slutspurten inden sommerferien, og vi er også i gang med at modtage gentilmeldinger og nytilmeldinger til den nye sæson her. Og i forhold til gentilmeldingerne, så er det altså inden den 1. juni, at vi skal have gentilmeldingerne på plads, hvis man vil sikre sig, sin instrumentplads til næste sæson. Så det skal I altså lige huske også at få gjort. Og det er jo altså lige snart 1. juni, som sagt. Jamen, så er der jo, små sommerkoncerter spredt med løs hånd ud over juni måned, og det kan I se mere om inde på Den Musiske Skoles kalendersøjle, hvor at alt det her, det står lined op. Men altså, Robert, jeg vil sige tak for besøget og skål. Glædelig Kristi Himmelfarts ferie. I lige måde. Ja, og også god Kristi Himmelfart til jer derude. Farvel. Farvel. Jeg glemte lige at sige noget. Hvis I har lyst til at høre lidt god musik her i Kristi Himmelfartsferien, så kan I lytte til vores lille tilmeldingssang ved at følge linket her i bunden af skærmen. Der er lidt musik til at komme i stemning. Hej igen.